Hey YouTube, og det er mig, Rasmus. Jeg har faktisk ikke prøvet at lave en video før, andet end jeg har lige prøvet at lave en anden video, der så gik helt galt på grund af nogen. Ja. Jeg var inde på Minecraft, den her server, der spiller sådan en YouTuber. Ja. Så, og min computer kan godt lide det. Og ja, jeg ved, og når forresten, min storebror er også YouTuber, han er heller ikke en helt populær. Hvordan kan det der flyve? Jeg ved det. Okay. Men han er heller ikke helt populær, men ja. Hvad rager det? Altså, de skal jo, så længe man bare synes, det er sjovt, når forresten. Det er heller ikke fordi, at de skal skrive i kommentarerne og hate mig totalt sådan, what, var du dårlig, du kunne godt nok have været bedre, når forresten. Også. Men I kan, hvis I skal se et helt pro Minecraft, så er det også bare ikke her, vi skal se. Ja, og så er der selvfølgelig også det der hating-regler, og ja. Jeg har ikke en Instagram endnu, så ja. No. Men I må rigtig godt følge mig på et eller andet, når jeg får den. Så ja. Han siger i sin næste video, Vi og det kommer til at hedde.